nogen, der gerne vil have på tysk nede bagved, kan jeg se. Ja, så det er meget fint. Ja. Vi übersetzen das Ganze. Ja, det er godt. Jamen lad os bare starte. Nogen, der drømmer om at spørge noget? Kasper, værsgo. Niels, hvad er det for et Rapid Wien-hold, vi skal i morgen? Så gå. Så prøver vi igen. Niels, hvad er det for et Rapid Wien-hold, vi skal møde i morgen? Det er et godt hold. Det er et rigtig godt hjemmehold. Et typisk østrigsk, tysk hold, som er gode i arbejdet mod bolden. Rigtig dygtige i deres genpres. Meget direkte, når de erobrer bolden, og så synes jeg også en masse dygtige tekniske spillere, så jeg tror, det bliver en tæt og svær europæisk udkamp. Rapid Wien, morgen, wie siehst du Rapid Wien, was ist das für eine Mannschaft? Ja, das ist ein gutes österreichisches, deutsches Team, gut gegen den Ball, gut im Gegenpressing, gut in den Umschaltmomenten. Næs, og glem mig også gerne svare. I søndag skulle man få den mistanke, at der manglede lidt motivation hos spillerne her på bagkant af et travlt efterår. Hvad tænker du om det for en kamp, hvor I jo er videre, men der selvfølgelig er en del og spiller? Jeg tænker, at svaret i vores resultater de sidste 2,5 måneder svarer meget godt på spørgsmålet om det her hold mangler motivation. Det synes jeg ikke, det gør overhovedet. Det er ikke alle præstationer, der har siddet lige i skabet. Resultaterne, de synes jeg er meget svære at diskutere efter transfervinduet lukket. Men den her kamp, den er vigtig. Den er vigtig i forhold til at gå på juleferie med hvad kan man sige, det momentum, som vi har, eller som vi føler, at vi har. Den er vigtig i forhold til koefficientpoint. Den er vigtig i forhold til, at vi top 8 bliver meget svært, hvis ikke tæt på umuligt, men det er vigtigt, at vi går efter at kunne slutte på hjemmebane i en eventuel 16-delsfinale eller playoff-kamp, eller hvad den hedder. Og så skal vi også jagte det at blive nummer 12. Fordi der er også en stor forskel på det. Så der er mange ting at spille for. Also im Vergleich zu dem Spiel am Sonntag, wo ein bisschen Motivation kann sein gefehlt hatte, wie siehst du das für die nächste Zeit? Ja, also die Motivation, da kann ich nur als Antwort geben, wenn man über die letzten 2 Monate mal unsere Spiele mal sieht, dann denke ich, dann passen die Ergebnisse. Wir spielen natürlich morgen, um ein gutes Ergebnis zu erzielen. Das ist für uns ist es ganz wichtig, dass wir gut in die Pause kommen. Außerdem ist es wichtig, dass wir vielleicht Platz 12 dementsprechend ergattern zum Schluss, damit dass wir auch zu Hause das letzte Knockout-Spiel dementsprechend bestreiten können. Yes, Fasser. Jeg sad i flyet og så tænkte lidt over, hvornår var det egentlig sidste FCK havde tabt. Og det var jo så Bialystok, ikke sandt? Jeg talte det til 15 ubesejret, eller uden nederlag, ikke? Er det gået lidt under radaren, eller hvad, at FCK har... Eller hvad tænker du? Og hvorfor har jeg det? Jamen det ved jeg ikke. Jeg kan kun snakke for mig selv, og det er, at jeg... har i 4 måneder sagt, at et nyt FC København-hold vil blive bedre over tid. Det er ikke perfekt endnu, men jeg kan bare sige, at den følelse, jeg har, og som jeg også, spillerne skal jo snakke for sig selv, den følelse, jeg har, altså jeg har ikke brug for at komme på juleferie. Jeg er ikke et sted, hvor FC København har brug for at komme på juleferie. Det er tværtimod. Så jeg kan bare sige, at vi føler, at vi er et godt sted. Jeg føler, at det her hold, det udvikler sig godt. Vi vinder vores fodboldkamp. Vi vinder også den kamp,
mod Nordsjælland i Parken, hvor vi var klart det dårligste hold i de første 45 minutter. Den fik vi tvunget alligevel over på til vores fordel i anden halvleg. Så jeg synes, vi er på vej et godt sted hen. Og jeg synes, der er mange spillere på individuelt niveau, som også har steppet op i den seneste periode. Så jeg skal ikke vurdere, hvad der går under radaren. Jeg kan bare fortælle, at for 4 uger siden, der skulle jeg stå og snakke om, at vi kun havde... Det er jo altid, hvor man sætter stregen. I har kun vundet 2 i 9 kampe og så bla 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 bla. Nu er det meget svært at sætte stregen et sted, uanset om du kigger 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, næsten 20 kampe tilbage. Så har vi leveret varen. Resultatmäßig. In den letzten 15 Spielen haben wir als FCK nicht verloren. Ist das ein bisschen unter dem Radar gelandet? Ja, wenn du das so siehst, aber ich habe ja auch schon vor einiger Zeit gesagt, wir haben ein neues Team, wir haben aber ein gutes Gefühl, eigentlich wollen wir jetzt nicht in die Winterpause gehen, eigentlich wollen wir weitermachen. Das zeigt ja auch die Ergebnisse her, warum sollen wir dann eigentlich Pause machen? Wir haben gegen FC Nordsjælland gespielt, auch da eine erste Halbzeit sehr schlecht gespielt, zweite Halbzeit haben wir das dann wieder gedreht. Ja, das ist immer das Gefühl, was man hat, ob das dann auch dementsprechend honoriert wird, die guten Ergebnisse, aber das Gefühl haben wir schon. Og hvad med dig, Clem? Kan du også komme ind på, hvad I spillertruppen, hvilken følelse går I rundt med nu her? Jeg ved ikke gerne på juleferien, men det kan jeg godt forstå, hvis I ved det. Men altså det her med, at I er inde i en ubesejret steam. Jo, men det kan der mærkes. Der er god stemning i truppen. Det er dejligt at spille fodbold, og der er en god stemning. Vi har et godt omklædningsrum, og det bliver bedre og bedre, så det kan man også mærke, når vi træner godt, så spiller vi godt, og ja, det er også udmærket sig i de resultater på det seneste. Clem, welches Gefühl hast du zurzeit? Möchtest du Weihnachtsferien jetzt schon mal haben? Nee, eigentlich nicht. Wir haben ja keine Spiele in der letzten Zeit verloren. Da ist eine gute Stimmung in der Kabine und deshalb würde ich ja gerne weitermachen. Wenn die Stimmung gut ist, ist es ja klar, dann möchte man immer weiterspielen. Du siger selv, at top 8 ser svært ud, men der er en masse andet, man kan jagte. Blandt andet det her med at ende nummer 12, altså 9-12. Hvad er det, der ligger der for en fordel? Men sejr i morgen, så sikrer vi os i hvert fald, at vi slutter hjemme i en eventuel playoff-kamp. Ja. Vi ved, at hvis vi vinder i morgen, så overhaler vi minimum 2 hold. Vi vil overhale Rapid Wien, og vi vil overhale Ljubljana eller Jagiellonia, som spiller indbyrdes mod hinanden. Så frem vi overhaler 2 hold yderligere, så som vi forstår det, jamen, så ved en 12. plads, jamen, hvis man skulle, så har vi stadigvæk hjemmekampen. Men så frem vi skulle være så dygtige at gå videre fra den, altså hjemmekampen sidst, så frem vi skulle være så dygtige at gå videre fra en playoff, jamen så kan der være lidt nemmere modstand på den anden side. Altså ved at være seedet, eller hvordan er jeg kan ikke sidde men jeg kan bare sige, der er rigtig, rigtig mange regnestykker, og det kan godt betale sig for os at levere et godt resultat i morgen. Jeg tror, hele strukturen gør det er meget uoverskueligt. Vi har prøvet at kode det ind hos os, og vi skal helst vinde i morgen. Det er egentlig meget, meget enkelt. Top 8 sieht schwer aus. Ja, das wissen wir. Aber Platz 9 bis 12, das wäre ganz toll, wenn wir das erreichen könnten. Dann müssen wir morgen gewinnen und ein paar andere Ergebnisse müssen dann in unserer Rechnung gehen. Plus 2 Teams müssten dann nochmal überholt werden, die nicht intern gegeneinander spielen. Deshalb bedeutet das sehr, dass wir morgen gewinnen und das rechnet sich auch damit, dass wir auch im Knockout-Spiel dann
Wochenende das letzte Spiel dementsprechend zu Hause bekommen. Auch wenn man weiter guckt, lohnt sich das dementsprechend dann auch, sollte man ins Achtelfinale kommen. Aber die Rechnungen und wie das mal ganz ausgeht mit der Verlosung, das ist ein bisschen kompliziert. Og bare lige et opfølgende spørgsmål til det. Altså, så kigger man jo lidt frem, eller man kigger på, hvad kampen betyder i forhold til, at det kan være godt at få en sejr. Det kan give nogle få bonusser rundt omkring videre i turneringen. Altså, er det fordi, der er nogle hold, man gerne vil undgå længere fremme, eller er det et perspektiv i? Altså? Jeg ved ikke om... Altså, vi har en kamp i morgen. Den skal vi vinde. Jo højere op i tabellen du kommer, jo flere fordele kan der være potentielt, og det kan jeg godt lide. Den største fordel, som vi spiller for i morgen, det er en hjemmekamp som nummer 2 i en potentiel playoff, og så må vi se, hvor langt det kan bære os. Men det var bare i forhold til det allerførste spørgsmål, det er, at nu hakkede vi den af i forhold til efter Hearts-kampen, at vi spiller europæisk efter jul. Det gør vi uanset, og nu er der nogle andre ting at spille for, som er mere end bare den gode følelse. Altså der er også en masse andre potentielle goder, og dem jagter vi uanset hvor umuligt top 8 er, og så videre, og så videre, og så videre. Wie ist die Bedeutung fürs Spiel dementsprechend morgen? Ja, es geht nicht nur um Quotientpunkte, das geht tatsächlich, uns geht es in erster Linie darum, dass wir tatsächlich das Heimspiel im letzten Spiel dementsprechend bekommen, und das haben wir uns ja gut erarbeitet mit dem Sieg gegen Hearts, und jetzt wollen wir morgen versuchen zu gewinnen, dass wir in einer guten Lage gestellt sind. Der deutsche Kollege. Willkommen, Coach. Herzlich willkommen in Wien. Ich hätte 3 Fragen. Die erste Frage ist, welche Spielcharakteristik erwartet er morgen und was sind die Faktoren, die aus seiner Sicht zum Sieg führen könnten? Hvad er din karakter, som du forventer, at Rapid hold stiller op med? Og hvad vil du gøre for at undgå, at de skal kunne gøre noget godt i kampen og gøre det ondt mod FCK? I expect to play against an aggressive Rapid team, because that's how they play the majority of the games, especially when they play home. And as I said to the first question, that it's a typical Austrian slash German culture team in terms of being very good in the repressure, working against the ball, good in the counter attacks, and then I think they have quite a lot of technical good players. So I would say the best way to take out their strength is that we play up to the level that we can do, and that's the main priority for us. That is to show again that we are a good team, that we are a team with a very good mix of experienced players and young players, or experienced young players. We just need to be ourselves tomorrow. If it's okay, Coach, I continue the other 2 questions also in English. Rapid Wien had in the last couple of games a bit of a downfall from the result side. It was a tough stretch for them with a lot of games. How do you see the situation of the club? I don't see it, and they're a top club like us. Everybody back in Denmark think we are going in a down period as well. We have not lost a game for almost 15 games. So those periods in good or bad, you can't really use them for anything, and especially not now when it's a European game. I know they lost the latest European game against Omonia, but a game that they have should have at least got 1 point. So I still think their performances has been quite okay, to be honest. So I don't use that as any, hvad hedder sådan noget? I don't use it for anything. Coach, and the final question from my side. Guido Burgstaller will be not available tomorrow because of reasons you might have heard about. How big of a factor is that he is not available, and what are your thoughts about it? No, I think they have
3 strikers that has rotated for the last 2 months, but obviously he's a good player, especially in the box, and we wish him all the good health the upcoming weeks or months. But he's out. He's a good player, but they have others good strikers that also have been in a quite good form lately. Yes. Flere spørgsmål? Nej. Okay. Så ruller vi med muligheden for nogle en-til-ens. Vi har lidt skarp bagkant, når vi i forvejen var lidt forsinket. Vi kan godt gå ud tilbage.